Ved det sidste månedsskift, der så vi jo, at den ledende indikator for OECD faktisk skiftede fase i den forstand, at den gik fra at være høj til høj og stigende til at være høj og faldende. Der spekulerede jeg lidt på, om det nu også kunne være rigtigt, og fordi der var så mange ting, der pegede den modsatte retning, også for USA i hvert fald på kort sigt. Og det, der nu er sket, det er, at OECD har revideret tallene, så det faseskift, jeg har spekuleret lidt i ved det sidste månedsskift, det faktisk ikke er indtruffet. Og det betyder i hvert fald rent makromæssigt, så skal man egentlig stadigvæk bevare en overvægt til aktier og risikable aktiver. For USA's vedkommende, så er den ledende indikator faktisk faldende, men jeg kigger på den ledende indikator for hele OECD-området, så i en eller anden global forstand. Og der ser det ikke ud til, at den vil være faldende lige med det samme. Det kommer formentlig først til at ske om 1-3 måneder eller sådan noget. Det er formentlig nært forestående, fordi det vi kan se på vores egne modeller, det er, at den deceleration, vi ser i USA, den formentlig vil fortsætte over de kommende 12 måneder. Så på et eller andet tidspunkt over de næste 1-3 måneder, så vil den også for det globale område samlet set begynde at falde. Men Europa ser faktisk ganske stærkt ud. Det gør Japan også, så de trækker lidt i den modsatte retning. Europæisk vækst ser ud til at blive ganske stærk, ganske solid i forhold til, hvad vi har vendet os til efter eurokrisen i 2011. Der har vi lidt været vant til forestillingen om, at det er USA, der driver værket, og at Europa ligesom slæber lidt bagefter. Og det ser ud til, at det billede nu er ved at ændre sig i den forstand, at Europa faktisk kommer til at klare sig ganske godt. De sidste BNP-tal for andet kvartal blev revideret op til 2,2% vækst. Det lyder måske ikke meget, men det er faktisk højere end i lang tid i eurozonen. Og min vurdering er egentlig, at vi kan komme til at se endnu højere vækst i tredje kvartal. Højfrekvente data peger på, at vi måske kunne se så meget som 3% vækst i nær fremtid for eurozonen. Så vi kan godt komme til at se væsentligt pænere tal her, og det kommer også til at skifte lidt på investorernes måde at se på de to store regioner. Det kommer nok til at være i høj grad, som jeg sagde, Europa, der kommer til at drive værket. Det kan også godt have indflydelse på eurodollar, der eventuelt kunne stige mere. Vi kommer måske også til at se, at renteforskellen mellem USA og Europa, USA har jo højere 10-årsrenter end Europa har, at den forskel kommer til at blive snævret noget ind over de kommende måneder. I det makroøkonomien, eller i hvert fald de ledende indikatorer, stadigvæk er høje og stigende, så synes jeg egentlig, at man på den baggrund må have en overvægt til risikable aktiver. Og det bliver yderligere understøttet af vores egne indikatorer, som kigger på momentum og volatilitet i aktiemarkedet. Den siger sådan set stadigvæk, den er faktisk ret høj, den er ret kraftig stadigvæk, og indikerer derfor, at man også på den baggrund bør have en overvægt til risikable aktiver.